hverdagen åbner vi kl. 8, og det er jo lidt atypisk for mange restauranter og caféer, men vi har valgt, og det har vi gjort i 5 år, tror jeg, at åbne op kl. 8. Og det har været en lang, sej kamp, kan man sige, men vi har holdt ved, og der har jeg faktisk godt besøgt allerede fra morgenstunden af i hverdagen. Så vi går selvfølgelig op, som vi gør både morgen, middag og aften, at vi går op i vores råvarer, og vores brunch er populære, og der er rigtig mange, der kommer og spiser vores brunch, og vi kredser for den hver eneste gang. Og så har vi vores morgenmad, som kan være små enkle ting, og side orders, blåbærpandekager og scrambled eggs og sådan nogle ting. Og vi går meget op i kaffe. Herinde i det her lokale faktisk, der var et resteri her bag mig, men vi etablerede os så i lokalerne ved siden af, hvor Kontra Coffee ligger, hvor der bliver ristet kaffe. Og der er vi også involveret i Kontra Coffee. Vi går rigtig meget op i kaffe og har nogle super dygtige baristaer, som laver kaffen. Vi har netop lige haft en med til Danmarksmesterskaberne, som blev nummer 3. Og der er altid bund i den gode kaffe her på Dark H, og det har vi gjort i alle årene, og det er der mange, der kommer også langt fra for at få den gode kaffe.